Vi vil nu tage et kig på modulet Image Gallery. Image Gallery er en billedkarusel, som brugeren enten selv klikker sig igennem, eller som kører automatisk på siden. Lad os se, hvordan det ser ud. Vi trækker Image Gallery modulet hernede i bunden. Giver den et navn. Siger OK og går hen i fanebladet Content. Her trykker vi på Image Gallery, så vi får mulighed for at sige Add Image hernede i bunden. Og vi giver vores første billede et navn. Vi kan også vælge at give billedet en overskrift, og vi kan også skrive en lille smule tekst til billedet, men i det her tilfælde vælger vi bare at give billedet et navn. Og så skal vi ellers bare finde det billede, vi gerne vil have ind. Så vi bladrer os ind i strukturen, kommer frem til der, hvor vi gerne vil, og så har vi oprettet det første billede. Vi vil gerne have et billede mere i det her tilfælde, så det opretter vi bare, og går ind og finder det billede, vi gerne vil have. Og hvis vi lige skal have et sidste billede, og lige så går vi ind og finder det herinde. Og så har vi en billedkarusel bestående af 3 billeder. Inden vi trykker Save and Publish til det, kan vi lige gå hen i Presentation, og vi kan se, at vi har mulighed for at sætte et flueben her ved Slideshow. Så hvis vi sætter et flueben her, jamen så vil billedkarusellen køre automatisk på siden. Men vi vil gerne have, at brugeren selv skal kunne trykke sig igennem billederne, så vi siger bare Save and Publish. Og vi gør lige vores modul lidt større her, og siger Save. Og vi ser, hvordan det ser ud. Og her kan vi så se vores billedkarusel, som man selv kan bladre sig igennem.